puste på skask. For jer, der har set forestillingen, så er der jo mange sange med. Simpelthen er sangen Snot, kalder vi den. Nemlig. Og alle sangene, det er jo en digte, som er i denne her bog. Så ja, det er digtet om snot. Lige præcis. Om at stå på skis. Jeg har pudset næsen nu i mere end en uge. Jeg har en tynde fyldt snot, og den skal jeg bruge til at hælde ned ad bakken. Grønt og smukt og flot. Tænk på en sommerdag og stå på ski snot. Det er sjovt. Og det skulle være sang. Og det startede vi med at tænke, så skulle vi stå på ski. Vil vi dem her? Og ja, den her. Yes, den her. Det er rigtigt. Skibukserne. Skibukser. Vi lige vise, hvad de kan. Ja. Sådan er de blevet lavet specielt til forestillingen. Ja, og det var fordi, at vi skulle have flere vers. Sang handler om at stå på ski i noget snot. Men så var det på forten sang. Det var det. Men det, der er sjovt, det er jo at stå på ski i noget ulækkert noget. Så vi er sikre på, at vi skal alle sammen komme til at stå på ski i den her sang. I så vores Mustafas Kørs, der står man også på ski i ørevoks, i spyt og i lort. Ja. Eller Mads, han vil gerne synge om lort, og så siger vi så i forestillingen. Nej, nu stopper du. Det er for ulækkert. Ja, det vil sige, så har vi ligesom valgt at sige, hvordan er det rigtige vers? Der har man pudset næse i lang tid, derfor har man snot, man kan så på ski i. Hvad kunne man så? Så kunne man, rense ører, og derfor har man en ørevoks. En tynde fyldt med ørevoks, man kan hælde ned ad bakken. Og så er der en anden, man skulle kunne gøre, hvor der kom endnu en kropsvæske. Det kunne faktisk også være, at jeg har tisset i mere end nu. Jeg har en tynde fuld af tis, og den skal jeg bruge til at hælde ned ad bakken. Smukt og gult og glat. Smukt og gult og tis, mis, fis. Tændt og hvidt som ris. Ej, men i hvert fald så fandt vi på nogle andre kropsvæsker. Snart er en kropsvæske, man kan pusse næse, ører, det kan man pille, bødt, det kan man spytte. Og så synger Mads, at han har pillet numse i midten nu. Jeg ved faktisk ikke, hvad det er at pille numse, og jeg ved ikke, om der kommer lort ud af det, men det lader vi som om. Så sådan bliver den sang lavet. Jeg har pusset næse nu i mere end en uge. Jeg har en tynde fyldt med snot, og den skal jeg bruge til at hælde ned ad bakken. Smukt og grønt og flot. Tænk på en sommerdag at stå på ski i snot. Nu er der et vers fra bogen. Ja. Så I kan se, om I kan finde på nogle flere vers, ligesom vi prøvede med tis. Det skal være en kropsvæske. Man skal få den ud af sin krop på en spændende måde. Helst et naturligt hul. Skriv ind, så taler fantastisk. I kan lave et fedt vers. Så kommer det med i næste sæson. Til at hælde ned ad bakken, smukt og grønt og flot. Hej hej. Tænk på en sommerdag at stå på ski snart.